Hej, jeg hedder Lasse Lyck. Jeg er byggeteknisk ansvarlig her ved Unidrain, og jeg vil vise jer nu, hvordan jeg sætter udløbshuset korrekt på afløbet. Til det skal man bruge noget silikone. Det er meget vigtigt. Man kan bruge en tube som den her. Man kan også bruge noget spray. Udløbshuset skal sættes på afløbet her. Der er nogle clips. Det letteste er egentlig at vende afløbet om, og så klikke udløbshuset på. Så kan man stå og trykke det ned, og klipsene, dem kan man lige tjekke, at de griber fat i udløbshuset. Bagefter er det rigtig vigtigt, at man tjekker, udløbshuset sidder korrekt, og eventuelt lige mærker efter, at pakningen ikke er rullet. Og så er man egentlig klar til at gå videre.